Kasper Hansen. Og Mykland i første boldberøring. Svensson. Jørgen Pettersson. Og så ligger så midtbanemand i dag og trækker godt fri her. Zuma. Over for Allan K. Jebsen. Og dejlig indlæg her til Peter Møller. Perfekt. Og super indlæg her fra Zuma fra starten af. Og lige præcis den rolle, som man så Jørgen Pettersson i her, det er den, han skal ind og lave. Mange FCK'ere med frem nu. Det er gæstende holdsbanehalvdel. Rigtig mange der. Og derfor er der god plads til Simperbauer. Og måske også til Andreas Håber. Det er godt spillet frem der. Så er der mulighed til Håbe. Åh, det er synd. Og det er flot angreb, vi har. Det er rigtig flot angreb, ikke også? Og så kan man sige, at jeg siger ikke, det er så klogt. Men det er klart, kan man udnytte det i det her, jamen, så er det vældig, vældig klogt at ligge og komme afsted på de her kontrar. Afleveringen falder millimeter præcist. Jeg tror, han får den med der. Michael Simperbauer. Og godt spillet her frem til Augustino, så er det muligt. Ej, det er synd. Nej, han skal slet ikke sparke. Han skal bare sætte en inderside på og løfte nu over Rabotski, som er meget, meget langt ud af målet. Den tror jeg gerne, han vil lave om. Og midtvejs i anden halvleg er OB, der har haft de to bedste muligheder. Også her, Rabotski, han er ude på kanten af det lille felt. Han skal bare løftes ind over ham med en inderside. Så fører OB 1-0 på endnu en rigtig giftig kontra. Og Zuma ind i feltet, og det er næppe ham, der sigtes efter her. Der er næsten mål. Godt forsøg fra Borzinkovic. Den ligger altså også rigtig godt, den der. Så fuld koncentration omkring det her hjørnespark, som kan være vigtigt. Score på det her kom til 1-0. Det har ikke været dårligt. Botski, det er generet kraftigt. Mykland. Og der. Nej. Igen. Igen Andreas Ober. Og igen. Og skarpe i øjeblikket. Ja, og igen et hjørnespark, ikke også? Som jo er meget tæt på at bringe OB foran 1-0 til her. Og vi mangler det skarphed ind i feltet, og det var lige præcis, hvad FCK'erne manglede her på det første angreb i anden halvleg. Jeg skal love for, de er uskarpe i øjeblikket. Det er lige før, de skal holde krisemøde om, det tror jeg. Det har vi Tore Jensen. Nej, det bliver Super, der tager. Tore løber position ind i feltet. Priske. Det er igen, det er skidt afleveret, det der. Det skal altså være bedre. Ja, men det er slet ikke ham, han skal spille. Han skal spille Peter Møller. Hvis vi får den at se igen, så prøv at se Peter Møller en gang. Han er faktisk fuldstændig fri til skud. Følg ham her bagerst. Der kommer Simperbauer og bliver hårdt taklet af Peter Christiansen. Så får han advarsel. Ej, for direkte på rødt af Michael Svendsen. Dramatik i parken. Og stor, stor frustration hos Peter Christiansen. Forsvarsproblemerne tårner sig op for FCK'erne med udvisningen af Peter Christiansen, der jo selvfølgelig får karantæne med den der. Og Svendsen ikke i tvivl. Peter Christiansen er færdig for i dag. Christiansen stikker lige frem til Ober. Og igen, det er tredje gang siden af det. Ja, men det kommer tættere og tættere på, ikke? Først var det yderste siden af det, så var det midten af siden af det, nu var tæt på stolpen. Foran en til, så sparker han den ind. Nej, det er ikke lige kønt, det der foregår. Så Zuma, nu får du vist også et rødt kort. Det fik han altså tidligere mod OB her. Ja. Endnu en gang får de smidt to mand ud mod OB. Sidst var det på Aalborg Stadion, og denne gang frustrationerne, der bryder ud i lys nu hos Sibu Sisu Zuma. Og der fører han benet igennem, og den er helt klar til rødt kort. Skal han holde linjedommeren, og det gør han. Her det kan blive lange 5-10 minutter på FC København, det her. Helt forståeligt, kan man også godt se, hvor mange FCK's spillere, der har været i hele kampen, er ved at være møre. Her hvor, der kommer den! Der kommer den! Der kommer den! Andreas Ober, der har haft så mange forsøg i sidenettet, ved altså godt, hvor nettet er. Det kan vi godt sige. Det må vi sige, og det er en flot OB-scoring her. Og Ober har været så tæt på, og det er vel ikke ufortjent, at det netop er ham, som bringer OB tilbage i SAS-ligaen med en vigtig scoring. To mand vist ud er for meget for hans bakkesfolk, og som tingene har flyttet sig, så er det fortjent af OB'erne. Snupper de tre point, og det er selvfølgelig en scoring, der jubles over blandt OB's fans, men også blandt Farm og Brøndby-folk, det er klart. Ja.